Man kan også bare sætte spring. Ja. Ej, jeg finder et eller andet sjovt i filmen. Du siger sådan nogle fucked up ting. Okay, men hvad nu er det slik, hvor du bor? Jeg synes, det er så skal jeg altså lige under dit tæppe der. Bien. Bliver der set ned på ryger i dag? Ja, det tror jeg, der gør for mange. Altså i hvert fald, når du er indenfor. Jeg synes, det er fedt at ryge. Altså, det er sejt. Men de skal ikke snakke så højt. Jeg kunne godt tænke mig at lære at ryge virkelig fedt inden fredag i næste uge. Og så kunne jeg da lige ryge en gang imellem, hvis det var. Ej. Nogensinde har ude at sidde alene, eller er det primært for fællesskabet? Nogle gange er der ikke nogen herude, når jeg sidder og ryger. Men oftest er der nogen. fucking god morgen. Ej, det er en alt for god morgen. Men hvornår er sommerferie? Ej, det der. Tada! Jeg har jo et rigtig tæt fællesskab ude i Rygeren. Mange af dem, jeg snakker mest med, har jeg mødt i Rygeren. Jeg er også kommet her på højskolen for at ryge en masse. Og så har de jo så sat en lampe op, hvilket gør oplevelsen bare endnu bedre. Ja, så vi har et tæt bånd, også der ryger, så kan man lige gå forbi hinanden på gangen. Hey, det er dig fra Rygeren. Hvad er det, jeg skal gøre?